Det betyder til at fortsætte lækkerhed, mine damer og herrer. Velkommen til endnu en fuldstændig vanvittig video. Hvad så alle sammen? Velkommen til denne video. Okay, vi har taget sammen. Nå, hvad så? Flyttet til Australien i 4 år, på det vand. Jeg har så lige spist et stykke slik på sig. Jeg ved ikke, om du kan se det. Ah, jeg kan se det her. Aha. Jeg ved ikke, om du kan se det. Men jeg har lige spist sådan en drumstick. Den skal jeg lige fjerne, du var på vand her. Jeg kan også lige råd til det her. Og det kan godt lige sætte klamt ud, men det er bare sådan et stykke steak. Sæt det ordentligt ud, ikke? Nu er Stine der her. Det er så ulækkert ud. Jeg indrømmer mig så ulækkert ud, men altså. Det er, hvad det er. Okay. Klip. Okay. Live video med en stor bræk fornemmelse lige nu. Live video med en stor bræk fornemmelse lige nu. Okay. Sidste uvel ind i Australien. Vi kører. Shit, man. Ej, hvad er det? Shit, man. Farmand. Ej, det kan vi jo ikke. Altså, shit, man. Stakkels far. Vi liker lige for farmand. Shit. Stakkels far. Prøv lige at se den, man. Ej, nej. Farmands lille skatflytter. Ej, nej. Det går jo ikke. Det er jo forfærdeligt for farmand. Det er jo no joke på en. Når farmand er på, så er det altid storhed. Det mener jeg, synes. Det er jo fandme synd for farmand. Det er det jo, altså det, ej, det kan vi jo ikke klare at se på de her, jo, shit, man, så kommer tårne frem, jo, høj for helvede, det er ubehageligt, hvad så? Nej. Hun skulle ikke til Australien. Ja. Så er der kravesurvice, ja, så har vi, ej far. Uppe, okay, pyha. Vi vågner sammen i dag, ja. Simpelthen tirsdag, og jeg er... Tirsdag den 30. Okay, vi er næsten et år over for sent på den, men her er vi. Jeg er lige stået op. Jeg har egentlig bare tænkt mig at filme en vlog i dag. Jeg tænker, at vi skal stå op nu. Ja. Jeg ser lige, hvor hun har 2 kufferter her. Er du klar til den store dag? Er vi klar? Ja. Vi vågner kl. 6, så det var... Prøv at se, hvorfor står det ikke bare far? Hvorfor står der fardal? Rigtig godt, fordi de har pisket over det hele dagen. De kan putte dig i en af kufferterne. Det synes jeg er en god idé. No. Se hen, et af kufferne. Et af kufferne. Rigtig godt, fordi de har pisket over det hele dagen. De kan putte dig i en af kufferterne. I et af kufferne, okay. Ja. Et kuffert. Det synes jeg er en god idé. Nå, no. Jeg har tænkt mig at spørge dig nogle spørgsmål. Stil dig nogle spørgsmål. Ellers tak. Du har ikke noget valg. Hej. Du skal jo egentlig flytte til Australien, ikke? Mm. Jonas, du skal holde kæld. Hun skal flytte til Australien. Det gør hun jo ikke. Hvad står der her? Hvad hedder hun? Olivia Dale. Det har hun sgu da ikke gjort. Nu må det stoppe. Nå, men hvad er det? Altså, hold nu op. Hvad mener du? Flyt sgu ikke til Australien. Hvad står der? Gør hun det? Ny... 3 i dag. Det er Australien. Australien vlog. Flemming er død. Frankrig vlog siger farvel. Shit, man. Men nu er det i Thailand. Vi tager på glamping. Hvad fanden er glamping? Altså er der nu hun der hedder glamping? Det er sgu da ikke. Glamping. Hvad er glamping? Glamping er i samtidig ord glamorøs og camping. Holy shit, det er noget, der hedder. Okay, det er noget, der hedder. Ej, altså, hvad fanden er jeg om livet? Okay. Så, jeg ved ikke noget om, jeg ved ikke en skid om livet. Vi kører. Ellers så bliver nødt til at slukke for dig. Godt. Jeg ved ikke noget. Hvor skal I bo hen? I Manly, i Sydney, tæt på vandet. Manly er en lille by, der ligger lige tæt på vandet. Så okay ud, der er. Og lige i centrum, så den er sådan. Så jeg synes, det bliver vildt. Jeg har hørt om, at det skulle være sygt. Hvad skal du lave nu? Jeg skal opleve Australien. Jeg har aldrig været Australien før. Bare rundt og se, hvad det byder på. Du skal ikke studere eller arbejde? Nej, eller... selvfølgelig skal hun da ikke. Ja, selvfølgelig skal hun da ikke det. Altså, hvad skal du? Jeg skal jo ikke studere. Lige på hovedet skal ud. Så det er jo også lidt sabbat over for dig. Umulighed, ja. Fordi at... så kan jeg... Hvad var det, hun sagde, hun lige havde gjort? Arbejde eller... Altså, hvad skal jeg? Jeg skal jo ikke studere. Lige hvor hun også lige har studeret ud. Hun er lige bestemt okay.
Så det er også lidt sabbatår for dig. God mulighed, ja. Fordi at, så kan jeg komme med derned med, i forhold til min fars job, så jeg skal ikke af med 30.000 kroner for at rejse derned. Plus 50.000 for at bo derned. Så derfor er det en mulighed. Folk har spurgt, hvorfor det er en kæmpe mulighed. Ja. Det er jo derfor. Ja. Du kommer med gratis, faktisk. Ja, det er det. Fordi Okay. Så føler jeg, okay. Jeg er 20, og just... Farmand støder, det varmt. Jeg kunne ikke komme med, fordi hun er 24, og min søsken er over der. Så skulle jeg selv stå for det hele og sådan noget. Hvornår kommer du hjem igen, da jeg er der? I starten kun i sådan noget en måned, 5 uger, fordi jeg skal hjem og har noget arbejde. Jeg blev... Okay, så hun er der kun kort tid, men hvorfor står det så i 4 år? Hvis man clickbait lort, mand. For clickbait lort, ligesom i en fucking husomvideo. Ikke i en iglu i 24 timer, så er det derinde i 3 minutter. Hvad med liv i titlen, mand? For du clickbait pis. Du skal ikke clickbait mig i kæften. Du kan bare fuck ham op og spise noget slik. Ja, som vi så i starten af videoen. På det skole tilbage, der fandme ud af, det der. Når du kommer hjem til, så har jeg også min kæreste, som den nok bliver lidt hårdt med. Især fordi, at der er tidsforskel på 8-10 timer eller sådan noget. Det bliver generelt lidt svært at kommunikere. Skal Emil ikke med? Kan jeg vist ikke om natten. I start... Emil skal sgu da med. Skal han ikke det? Hvis Emil ikke skal med, så er det jo lort, jo. Jeg skal i hvert fald hjem der, og så må jeg se, at jeg skal nok holde jul dernede også med jer og sådan noget. Ja, jeg tænker, jeg bare tager en dag i gang. Jeg ved jo ikke, hvordan jeg kommer til at trives sådan noget, så det er jo lidt svært at beslutte på forhånd. Du tager det, som det kommer. Vi kører. Det er meget for mig. Ja, jeg har jo ikke været ude at rejse i så lang tid. Folk er også meget sådan noget, hvad med Emil? Men vi slår ikke op. I slår ikke op, selvfølgelig, i de steder. I slår ikke op? Hvorfor gør de ikke det? Det er jo Josefine Simons cyklusen. Røv og patter. Alkohol. Louis Kralsbanden. Breakup. Vi slår ikke op. Sammen, og de finder ud af det, og hvis det bliver for hårdt, så kommer Olivias hjem. Han kommer også ned og besøger Olivia på et tidspunkt. Min far skal bo der i 3-4 år, og det er jo slet ikke noget af det. Jeg skal jo være der sådan. Så det er farmand, der skal derned. Det er farmand, der skal ned, og så skal hun derned kort. Okay. Det er faktisk min næste spørgsmål, hvor langt skal far bo der? Han skal bo der i 3-4 år plus minus. Altså det kommer an på forlængelse med arbejdet. Ja, hvordan de har det dernede også. Ja. Du ved, det er lidt svært at sige nu, men det er sgu lang tid. Er det kun dig, far? Fars kæreste skal også med. Så bliver jeg 3. Hvem kommer du til at savne mest af dine søstre? Det må være Jus. Det må være mig. Det var klart. Lort spørgsmål. Hvorfor tager I til Australien? Fordi far på arbejde. Præcis, fordi far på arbejde. Hvad gør I med sådan møbler og ting? Min far har fået en container dernede med alt, der har været i vores hus. Alle deres ting nede dernede. Jeg har kun fået en seng og et tøjstyr med dernede, fordi at du ved ikke, jeg ved ikke, hvad jeg skal være der. Videoen, altså der snakker action 3 minutter med lort indtil videre. Ja, der er det jo ikke bare lige for ting mere fra Australien, så jeg har rykket alle mine ting på mit er vi snart færdige med det? Det må vi lige skippe det her. Det er jo lort, jo. Sådan her. Videre. Okay. Sådan her. Videre. Okay. Så er klokken blevet 10:30, yes. Og vi sådan der. Ja da. Jeg vil godt gå, min home. Kan jeg ikke lige kravle ind i den her køkken? Jeg har været så det blå outfit i dag. Jeg ved ikke, om det er for blot. Hvad rager det? Hvad rager det også? Hvad for noget tøj der på? Hun skal til Australien. Hvad er det sådan noget selvisigensættende pis? Det skulle jeg lige gøre for noget tøj, du har på. Er det ikke det? Nu kæft, din ostekat. Men altså. Hvad så? Med sko på. Jeg predikter alkohol senere i videoen. Den ene eller træneren, den anden skal løfte. Du skal være i lufthavn klokken 11:30, så vi skal afsige afsted, inden vi kommer fra sengen. Hvorfor siger den det der? Hvor varmt er det egentlig afsagen lige nu? Hvad laver den dog? Må vi høre? Vi ses. Så kan den ikke gå igen, jeg ved ikke, hvor fuck den gør det, man flipper ud. Okay, det lå det lige der. Nu må jeg tage sammen, kom nu. Nu er action. Så få. Ja, så. Ej, jeg gider ikke. Du skal have en min kuffert. Mener du det? Ja, det er derfor, du skal med. Ej, ja, for mener du det? Ej, hvor tavlet. Sådan. Nej, ikke musik. Lad nu være med at gøre det. Okay, så er vi på vej ud. Og så hygger vi i elevatoren. Fire op. Okay. Står vi her på stationen. Vi er Slev Allé. Og skal tage toget ind til. Vi er Slev Allé. Lad være med det der. Hvorfor gør den det der? Okay. Nu kommer den sgu. Det er ærgerligt med musikken. Det er ret ærgerligt. Det er rigtig ærgerligt, fordi vi kunne gerne se, hvad der skete jo. Så er det metro. Krammesuppe. Ærgerligt med musikken. Ærgerligt. Hvad sådan. Satan? Så er vi klar. Godt, far. Nej, den skal. Så er det far, og så er det med. Altså, prøv at høre. Altså. Nu siger lige noget, altså, hvis den gider da være med det her, altså, det er jo hende her søsteren jo, ikke? Det er hende her søster, altså, Josefine Simone,
Rebecca, og så, hvad hedder det, Olivia. Der kan man godt se, hvis, altså ikke sådan rigtigt, men man kan godt se, at de har samme forældre. Men jeg tror altså, at hende her Mills, eller hvad hun hedder, jeg tror ikke, at hun, jeg tror ikke, at hun har det samme forældre. Jeg tror ikke, at det er mor og far, der har ramt det hyggesuppe på den. Det tror jeg altså. Jeg tror altså, hun er lidt mere uden for kategori. Jeg tror altså, at der er en anden mor eller far, eller et eller andet, en anden mand inde i billedet, tror jeg. For hun synes ikke, hun ligner dem. Det kan godt være helt væk, men det tror jeg altså. Så er der græder, så er det ubehageligt. Ja, det er godt. Hun græder jo også, altså shit man, hvis der ikke er mere end Nutella på brødet, så græder hun jo også. Eller, altså, du ved, står og mener, ikke? Det er ikke så godt, ja. Sådan. Shit. Jeg kommer også hjem til dig, ikke? Det er en god ting, jo. Godt, far. Sådan. Hold op med det lort. Godt, han er med ham. Det handler bare om ham. Jeg glemmer, han hedder Victor, tror jeg. Godt, far. Sådan. Så er vi klar til at rejse. Det svarer til, at du skulle klare med. Ej, hvad snakker du om, far? Det var en dag i Sydfrankrig. Bæk skal også med. Hun har også pakket sin lille rygsæk her. Hun er klar. Nej, hun skal ikke med. Olivia, hun har simpelthen været i Zara, og så har hun sprøjtet Emils parfume på, så hun går rundt og dufte ham. Og du har hans hoodie på. Sådan. Hvis hun græder hele tiden. Ja, selvfølgelig kan det det. Hold op med det lort. Okay. Så er det bare så. Åh, det løber så hurtigt. Åh, klar. Jeg har fået tjekket deres. Det var faktisk kæreste, det tror jeg, det var. Bagagen. Godt, far. Jeg er lige med og så siger vi på det. Åh, det er så godt. Sådan. Er I klar? Godt, far. Det er så godt. Hvis der ikke er noget alkohol i den video, så er det faktisk for sindssygt og faktisk for begrænset op her. Der var en jernby i lejlighed, men ellers så har der ikke været noget. Nu skal du lade være for godt med den her, mand. Hvad sker der? Okay, kramse. Okay. Mere krammeland. Vi er fremme i morgen for os. Kramme her, kramme der. Godt. Skibet lidt. Sådan, så skal der spises. Det er vigtigt. Få lidt frokost her. Mm. Og en islatte med karamel. Og så tænker vi egentlig bare, at vi skal sidde her og arbejde lidt. Fejre de endelig. Prøv at det skåler vi lige på. Hold op med endelig. Det her. Hvad sker der dog? Okay, så er det fint nok. Lige eddeklat lidt. Godt. Du kunne fjerne musikken, når du æder, kunne være varmt. Okay. God redigering. Shit, mand. Der er 1 minut til hver video. Der skete ikke så meget i starten, de snakkede, men det var stadig bedre end rørpatter. Får hun lige snide ind til sidst? Gør hun det? Får hun lige til sidst snide noget fucking røv og noget fucking pat i en video? Gør hun det? Jeg vil igen, man vil være chokeret, hvis det ikke sker. Men nu er det jo en seriøs følelsesvideo, vi er ude i en gang. Vi er ude i, jeg kan ikke snakke. For en gang skyld. Får hun snide noget rørpat i? Ind. De er ligesom de inde i, er det prøverum det her? Er det der de inde? Altså, nej, det sker jo ikke. Det gør hun simpelthen ikke. Expresso House om 2-3 timer, klokken 4:30. Så vi sad der lang tid. Ja. Vi fik arbejdet en masse, og nu er vi taget ud for at shoppe lidt, eller bare kigge på lidt forskellige ting. Ja. Vi er H&M, og vi har fundet lidt, eller faktisk super kæde, vi tænkte bare sådan lidt på. Men altså. Vi har prøvet. Hvorfor kommer det i videoen? Og hvorfor sker det der? Hvad sker der dog? Det er noget af det, som kunne have været cute til, men vi kunne ikke finde den, så vi prøver sådan en her BH, og den er så god. Altså, det er sådan en uden stropper, så hvis man har sådan en off-shoulder blue. Så tag den dog på. Du vil gerne vise dine patter, så gør det dog. Husk på, skal man have sådan en her på. Ikke reklame det her, bare en anbefaling. Vi køber det sgu, ikke Bex? Okay, vi viser det ikke. Vi får det samme. Der er faktisk også nogle små stropper med, så smink. Ej, det er fandme smart. Vi viser det ikke. What the fuck? Er det her den bedste video nogensinde? Skal vi i spinneriet? Spinneriet? Shit, man. Der tror jeg faktisk, jeg har været i at være. Ej, hvorfor begynder du at græde, Bix? Jeg tænker mig. Nå. Hold nu kæft, man. Så begynder jeg også at græde. Flash nogle patter. Hold nu af med det der. Sådan. Okay, Gigi. Tak fordi I så med. Ja, selv tak. Vi læser kommentarer. Jeg har liket videoen, fordi jeg er meget flink, ikke? Okay. Jeg fik helt tårer i øjnene, hold kæft. Sikke, okay. Græder virkelig meget. Du græder ikke, jeg græder, fordi det der kom frem hele tiden. Stod sammen med en familie, ja, det er godt. Udveksling, kan jeg. Græder, sikke en god rørende video. Jeg begynder også at græde, ikke?
Ej, en god video. Okay, ved du hvad? Ja. Okay. Fint nok. GG's, babe. Ja, hvad skal vi sige? Det var, der var ikke noget røv og patter i videoen. Det var der faktisk ikke, og der var heller ikke noget alkohol. Det var sindssygt. Nu har jeg brug for en lille pause for Josefie Simonland. Det var meget hårdt, at lige se to videoer at trække. Det var pisse hårdt. Vi snakkes ved. Lige pludselig. Nu skal jeg altså fandme... Ja, nu skal jeg spise noget mere slik, fordi det her er sgu for hårdt. Vi ses på grinden, babe.